Min egen tilgang til Søren Kierkegaard, har sådan set været dobbelt. For det første den, den sproglige. Hans pen den er så vittig, så spids, så virtuos, som man kan simpelthen ikke andet end fryde sig. Den anden, det er sådan den, mere, den lidt mere faglige. Øh, da jeg skulle opgive pensum til teologisk embedseksamen i faget etik og religionsfilosofi, der valgte jeg at opgive noget af Søren Kierkegaard. Men jeg må så sige, at jeg er lykkelig for, at jeg ikke trak ham ved eksamensbordet. For at studere kirkegård, det er en livsopgave. Så jeg må sige med det samme, min viden om kirkegård er jo meget beskeden. Men derfor kan man jo godt beskæftige sig med ham alligevel. Og det er det, jeg vil gøre nu. Søren Kirkegård han bliver som barn kaldt for Gafflen. Hvad vil du være, når du bliver stor? spurgte de voksne. En gaffel, Hvorfor det? Jo, så kan jeg gafle alt fra bordet, svarede han. Hvad så, når vi kommer efter dig? Jo, så vil jeg stikke jer, sagde han. Siden så skifter han gaflen ud med pennen, og så spider han kultureliten og ganske særligt præsterne og kirken. Hans anliggende i hele sit store forfatterskab, det er faktisk at tage det enkelte menneske ved skulderen, og lede det til engelig eksistens. Og slutpunktet for ham, det er troen på Kristus. Dertil udvikler han sin stadige filosofi. Det æstetiske, det etiske og det religiøse stadium. Skriftet, eller stifter, der er han også af eksistensfilosofien og af eksistensteologien. Men kirke han indførte også det, som man har kaldt for meddelelsens dialektik. Han er født i København den 6. maj 1813 som den yngste af en flok på syv. Hans mor Anne, Sørens datter, eller Sørens datter Lund, var først tjenestepige i huset. Faren Michael Petersen kirkegård satte et religiøst overspændt præg på børnene. Han var uldkræmmer fra Jylland og han blev storkøbmand i København og skabte en enorm rigdom. Søren siger om sin far, allerede i den tidligste barndom havde jeg forløftet mig på det indtryk, som den tungsindige olding havde lagt på mig, og som han selv sejlede under. I 1832 påbegynder Kirkegaard det teologiske studium. Men han kan ikke koncentrere sig. Han bliver fanget af den tyske filosofi, og han begynder at fordybe sig i litterære og filosofiske studier. 1835 det er et skældsættende år. Han afbryder sine studier, og så søger en rekreation på et pensionat i Gilleleje. Og her udformer han det, som er mottoet for hans filosofi. Et hvert forsøg på at forstå verden i et fast system slår fejl. Det gælder om at finde en sandhed, som er sandhed for mig, for hvilken jeg vil leve og dø. Og nu skal vi huske, han er kun 22 år. Herefter så henlever han i en bohemetilværelse, og han solder sine penge bort. Han sjofler sine studier, han drysser rundt på caféer og stifter en stor gæld. Efter et drikkekilde så opsøger han en prostitueret på et bordel. Denne begivenhed vokser i hans sind til en uarustelig skyld. Og efter et opgør med faren, så må han flytte hjem Og da faren dør i 1838, så er Søren i en åndelig og mental alarmtilstand, kan man godt sige. For der indtræffer det, som Søren Kirchgaard selv har kraft, kaldt for den, den store jordstelse. Han mente, at, over, at der over familien hvilede en Guds forbandelse, som medførte, at alle søskende skulle dø, før de var fyldt 34 år. Ingen skulle blive ældre end Jesus, mente han. Og se, den tanke, den kom ikke ud af ingenting. For døde var fem af hans søskende, Ingen af dem blev mere end 33 år. I 1838 skriver Søren Kierkegaard i sin dagbog, der var, der var det den store jordrystelse indtraf, den frygtelige omvæltning, der pånødte mig en ny, ufaldbarlig fortolkningslov af samtlige fænomener. Da anede jeg, at min fars høje alder ikke var en velsignelse, men en forbandelse. Da følte jeg dødens stillhed omkring mig, når jeg i min far så en ulykkelig. En skyld hvilede over familien. En Guds straf måtte være over den, der skulle udstryges af Guds vældige hånd. Citat slut. Søren Kierkegaard sætter det i forbindelse med to hændelser i hans fars liv. Den første udspillede sig på heden, da hans far som vogtedreng, sulten og forkommen, gik op på en høj og forbandede Gud. Den anden hændelse indtraf, da hans far, kort efter sin første kones død, forgreb sig på tjenestepigen, altså hende der blev børnenes mor. Han ægtede hende fem måneder før det første barns fødsel. I 1838 deporterede søren Kirkegaard med en afhandling, som hedder "At de endnu levendes papir". Det er faktisk en, en anmeldelse af H.C. Andersens roman "Kun en spilmand". I 1840 så får Søren Kirkegaard sin teologiske Og Året efter så får han magistergraden på en afhandling om begrebet ironi med stadig hensyn til Sokrates. Og det har betydning for ironien, som man har lært af Sokrates, er et grundelement i hele hans øh, måde at skrive på. Samme år så forlår han sig med Riggine Osen, men forlåsen den bliver opløst et, et år senere. Og det skal lige nævnes, fordi øh, denne Forlovelse, og dette brud fik dybere betydning for hans forfatterskab. I 1843, da begynder hans egentlige produktion af det, som er hans livsværk. I løbet af fire et halvt år, der skriver han til forfatterskab, og det fylder mere end 7.000 sider. Og det, der springer i øjnene, det er ikke det er ikke bare de enkelte skrifters tankemæssige fylde, men også værkernes indbyrdes afhængighed. Og så skriver han både til højre og til venstre hånd. Til venstre, der skriver han under pseudonym. Det er det, der omfatter de to første stadier. Det æstetiske og det etiske øh, stadier. Til højre, der skriver han i eget navn. Det er det tredje og det religiøse stadium. Det er det, der sektor på troens spring og efterfølgelsen af Kristus. Og her ligger efter Kierkegaards opfattelse den egentlige eksistens. Kierkegaard han øh, opfatter sin tid som opløsningens tid. Kristentroen, der var blevet erstattet af menneskelige forsøg på selv at definere sandheden. Klaus kommer det til udtryk i den tyske filosofi, og ganske særligt hos Frederik Hiel, som mente, at mennesket i sig selv ejer kilden til sandheden, og selv kan udtømme sandheden om Gud, om verden og om mennesket. Der nævnes ikke plads for kristentroen hos Hiel. Så Kirker, han har nogle notater i sine dagbøger, hvor han beskriver sig selv som passager på et skib hvor det hele går lystigt til. Men, siger Kirkegaard, uværet det nærmer sig. Den hvide prik i horisonten, den er der. Det bliver en frygtelig nat. Men ingen siger den hvide prik, eller aner, hvad den betyder. Dog nej, der er en, der ser den, og ved, hvad den betyder. Men det er en passager, han har jo ingen kommando på skibet. Han kan ikke foretage sig, at der kristligt set er den hvide prik i horisonten, som betyder, der er et frygteligt uvær på vej, der tror. Det vidste jeg, siger Kirkegaard. Men ak, jeg er jo kun passager. Citat slut. Midt i dette galt det for Søren om at finde det faste arkimediske punkt, som man selv udtrykker det. Altså noget, der kan holde i liv og i død. Dette havde han allerede antydet ved sin Galilei-oplevelse. Sandheden, som er sandheden for mig, for hvilket jeg vil leve og dø. Det blev det nye testamentets kristendom, som i det intenste kampår blev det evige faste punkt. Og nu forbereder han sig på det der hedder meddelelsens dialektik. Han foretager analyser af mennesket ved et læsning, gennem filosofiske studier, ved at undersøge mytologiens verden og ved at tale med folk på sine basereturer, hans daglige basereturer i København. Han har alle sanser åben for at forstå mennesket. Han arbejder særligt med Don Juan, skikkelsen hos Mozart, og får derved psykologisk indsigt. Men den vigtigste kilde, det er Bibelen. Ud fra dette analytiske grundlag, der opstiller Søren Kirkegaard sine tre stadier på livets vej. Det æstetiske, det etiske og det religiøse stadium. I 1843, der skriver han enten eller, som eksperterne betragter som hans hovedværk. Men det skriver han jo under pseudonym. Men samtidig så skriver han to opbyggelige taler. Det skriver han i eget, navn, i eget navn, altså til højre og til venstre hånd. I enten eller, der opstilles to forskellige livsanskyvelser, eller stadier, det æstetiske og det etiske. Der har været sin halvdel i bogen. Det første, første del indledes med de berømte Dia salmata". Det er græsk, og det betyder egentlig mennespil, eller salme refrang betyder det egentlig, eller aforismer. De øh, gengiver en ironikers standpunkt. Ironikeren tror jo ikke på det evige, og mister derfor fodfæstet i tilværelsen. Han svinger hele tiden mellem fryd og livslide. Og jeg vil give nogle eksempler på hans diasalmata. Nogle opfatter dem som, som meget humoristiske, og det er det også. Men der ligger en dyb alvor bag. Jeg citerer det første. Af alle latterlige ting forkommer for det mig at være det allerlatteligste at have travlt i verden. Når jeg, ser, når jeg derfor ser en flue i det afgørende øjeblik sætte sig på en sådan forretningsmands næse, eller han bliver oversprøjtet af en vogn, der i endnu større hast kører forbi ham, eller knippels bruger op, eller der falder en teglsten ned og slår ham ihjel, da lærer jeg af hjertens grund. Og hvor kan bare sig for det? Hvad udrettede de vel, disse travle hastværkere? Går det dem ikke, som det gik hin kone, der i befippelse over, at der var illøs i huset, redde tangen? Hvad redde de vel ud af livets store ildebrand? Og endnu et. Når jeg står op om morgenen, så går jeg straks i seng igen. Jeg befinder mig bedst om aftenen. I det øjeblik, jeg slukker lyset, trækker dynen op over hovedet, endnu en gang rejser mig op, ser mig med ubeskrivelig tilfredshed om i værelset, og så godnat, ned under dynen. Og lige et tredje jeg gider slet ikke. Jeg gider ikke ride, for det er for stærk en bevægelse. Jeg gider ikke gå, det er for anstrengende. Jeg gider ikke lægge mig ned, for enten så skulle jeg blive liggende, og det gider jeg ikke, eller jeg skulle rejse mig op igen, og det gider jeg heller ikke. Som med sumaren, jeg gider slet ikke. og nu lidt til øh, øh, hans stadier, og så set i lyset af disse af dia disse, salmata. Jean Kirchour, han vil afsløre æstetikernes tomme liv i tragiske og i komiske situationer. Altså alt det ligegyldige. Jeg gider faktisk slet ikke. For at belyse det æstetiske stadium, så anvender han specielt i enten eller Mozart Don Juan. Søren Kirker skildrer nemlig det æstetiske stadiums laveste trin. Sandseligheden. Det erotiske. Erobringen. Don Juan, han går fra erobring til erobring. Don Juan, han er et i sandselighedens yderspidse, siger Søren anden del af, af enten eller rummer breve fra æstetikeren, Assessor Wilhelm, der skriver til livsnyderen. Altså til æstetikeren. Og her siger han, man må vælge sig selv. Man må påtage sig selv ansvaret. Og et eksempel på en et sådan etisk, øh, et etisk lysførelse, det finder Søren Kirkegaard i Ægteskabet. Og Søren går han lader at se så, vil han sige. Som brud er kvinden skønnere end den unge pige. Som mor skønnere end brud. Som hustru og mor er hun et godt ord på rette sted. Og med årene bliver hun endnu skønnere. Det svarer til livsnyderen, som kun betragter og jager efter den unge skønhed. Den spiger af angst og fortvivlelse, som ligger hos i æstetikernes sind, kan kun imødegås ved at give plads for det evige. Det er bare at jage efter nydelsen. Det giver smerte, det giver fortvivlelse. Og så er vi på vej til det æstetiske stadium. Æstetikeren ham, der tager ham, der tager ansvar, kommer så selv i svær position. For nu har han fået viden om det evige. Når han så alligevel ikke kan realisere de enske krav, så synker han ned i fortvivlelsen over misforholdet mellem det timelige og det evige. Derfra er der kun en mulighed. At vælge troens spring. I stedet og på livets vej, et andet hovedværk. Der lader Søren og etikeren, som ellers er ret sikker i sin egen eksistens, komme i dyb krise. Tygtepunktet skifter nemlig fra det timelige humane og over til Gud og til det evige. Og her står han ved det kirkegårdske valg. Valget af sin eksistens. Valget, det ligger i at vælge sig selv for det evige. Og her kommer Kirkegårds omstridte sætning. Subjektiviteten er sandheden. Altså det at vælge sig selv. Der i ligger sandheden. Men det skal forstås rigtigt. For det er ikke sandheden, der er subjektiv. Og slet ikke relativ. Nej, det er valget, der er subjektivt. Det enkelte menneske må vælge det evige. Og så er vi inde i det religiøse stadium. Søren Kirk indleder også det religiøse stadium i to hovedafsnit. Det gør han hele tiden. Det dialektiske. Og han opererer med religiøsiteten A og religiøsiteten B. Religiøsiteten A, det vil sige, at, det, at den enkelte, har erkendt sin egen bundhed til det timelige og set sin egen utilstrækkelighed. A er i sin intethed over for Gud, er sin for Gud bevidst, men forholder sig endnu kun til Kristus som et forbillede og ikke som frelser. Religiositeten B det er der, hvor mennesket kun har Kristus som mulighed, og derfor våger troens spring. I 18 og taler, der er resignationen et grund, gennemgående grundtema. Den enkelte lærer at bøje sig ind under Guds vilje og øver sig i at bære livets tilskægelser sådan som det bliver givet. Det er også i 18 og byggelige taler, de berømte ord siges af Kirkegaard. Bort fra den menneskelige sikkerhed. For at våge sig ud på de 70.000 fagne vand. Dette vågestykke er begyndelsen på den religiøse vej. Citat slut. Det tyder på, at Kirkegaard nu mente at have sagt, hvad der skulle siges, da han i 1851 har afsluttet sit forfatterskab. Og nu ville han faktisk have søgt præstembede. Men det blev kultkastet af hans øh, den strid, som opstår i øh, satirebladet Korsaren. Bladet nedgør på den nedsnyderdrægtige måde Søren Kirkgaard og ødelægger derved hans gode forhold til minimand. Børnene, når han møder børnene på, på gaden, så råber de enten eller efter ham. Eller man gør nej hans filosofiske småler. Eller man gør nej af hans udseende. Man siger, at hans ene bukseben er kortere end det andet. Og Kirkegaard begår jo den generelle eller øh, general, øh, fejl, at han prøver på at forsvare sig på den yngligste måde. Samtidig venter han nu i over to år på en form for indrømmelse fra kirken. Nemlig, at der er en stor afstand mellem den glatte folkekirkelige forkyndelse og grund teologiske forståelse, og så det, det nye testamentets kristendom. Det er den indrømmelse, kirkegård, han søger, men han får det ikke. Og så er vi inde i selve afslutningen af kirkegårds liv og opgør. Og det bliver dramatisk. For det er det, som man kalder for kirkestormen. Og det kommer til udtryk i kirkegårds sidste værk, nemlig øjeblikket. Fra december 1854 til oktober 1855, der mobiliserer han alt, hvad han kan i kirkestormen. Og her benytter han sin pen og spider gejstligheden. På ny, så var det en ydre der udløste stormen. Kirkegaard brød sin tavshed efter næsten fire år, da professor H.L. Martensen i 1854 under bisættelsen af biskop J.P. Mønster kaldte denne afdøde for et af de rette vidne sandhedsvidner. Jeg altid vil stå som et led i den hellige kæde, der går tilbage til Apostles martyrolle. I sin artikel gør Kirkegaard den nye biskop til en livsnydende klodrjan og siger om hans mindeord: At fremstille en sådan som er sandhedsvidne, det er lige så latterligt, som at ville tale om en jomfru som en mor til en stor børneflok. Nej, disse biskopper, de tilslører det mest afgørende kristelige, er ved lide for troen. Sådan begyndte kirkestormen. Først i avisartikler, og derefter i sit flyveblad Øjeblikket, som udkommer i ni numre, i ti numre. Her udstiller han med udsøgt uforskamhed præsterne, og gør de tusind embedsmænd, der leger kristendommen med andre. Han kvalmedes over den salvelsesfulde ordstrøm fra disse statsansatte, som man siger, der bærer et kors af guld på maven, og ikke et af tømmer på ryggen, som deres herre havde gjort. Kirkegaard, han fik naturligvis igen af samme skuffe. Og man kan godt sige, at aldrig har en mand stået så alene i dansk åndsliv som Søren Kierkegaard. Midt under denne kamp, mens nummer 10 af øjeblikket var under forberedelse, så faldt Kierkegaard bevidstløs om på gaden, og han blev ført til Frederiks Hospital, og efter nogle ugers sygeleje, så dør han, efter at have udtalt, at han blot havde krævet redelighed. Da han forstod, at livet var ved at æbbe ud, så sagde han til en ungdomsven: Jeg vil gerne dø, så er jeg vidst på, at jeg har fået opgave løst. For hvad der kommer fra en afdød, vil man snarere høre efter, end hvad der kommer fra en levende. Hils alle mennesker. Jeg har holdt af dem alle og siger til dem, at mit liv var en stor uforståelig lidelse. Alt så ud som stolthed og forfængelighed, men var det ikke. Citat slut. Den 11. november 1865 døde Søren Kirkegaard. Han ønskede at modtage nadvånden, men det skulle være af en længmand da man ikke ville komme ham i møde, så døde han uden. Han ønskede ikke nogen gejstlig medvirken ved sin begravelse. Det respekterede man heller ikke. Begravelseshandlingen foregik fra fruekirke, som var fyldt af mennesker. Mange stod langt ud på gaden. Men repræsentanter fra kirken, eller fra universitetet, eller i kultureliten, den var der meget få af. tryde forestod begravelsen. Og så broderen Peter Christian, som senere blev biskop, talte på familiens vegne. Kisten blev så ført til assistent Kirkegaard. Et stort følge gik med. Efter tror trådte Henrik Lund frem. Han var nevø af Søren Kirkgård. Af Lunds tale fremgik, at onklen havde været kirkens kritiker og at man havde krænket ham, krænket hans ønsker, både i forhold til nadvåren og i forhold til selve gennemførelsen af, af begravelsen. Henrik Lund følte, at kirken ikke udviste respekt. Dompraus tyde indlod sig nu i mundhuggeri med nevøen over den åbne grav. Stiftpravsten forlangte en undskyldning af Henrik Lund, hvilken han også blev tvunget til at give. Dertil blev han idømt en bøde på 100 ristaler. Sådan han endte den store tænkers liv. 20 år efter Gilleleje oplevelsen, sandheden, som for hvilken jeg vil leve og jeg vil dø. Et ønske fik han opfyldt. En salmestrofe, af H.A. Brorson, ønsker at han skulle stå på hans beskidende gravsten, som alle den dag i dag kan se på Kirkegård i København. Det er en liden tid, så har jeg vundet. Så er der en ganske strid med et forsvundet. Så kan jeg hvile mig i Rosendale og uafledelig min Jesum tale. Det var Kirkegaard. Og man kan jo så få til, at den samtale, som går ønsker med Kristus, den kunne jeg også godt tænke mig at overvære. Og måske, hvem ved, måske bliver det opfyldt.